i forhold til klima er så voldeligt. Det er så voldsomt. Der er så mange mennesker, der dør og kommer til at dø. Det kræver politiske beslutninger, eller medmindre man slet ikke tror på demokratiet. Vi har jo en regering, som vitterligt laver sorte aftaler og kalder dem grønne. Og så nytter det jo ikke noget, at der er nogen, der sætter sig over loven og siger, at vi er meget klogere end jer. Man selv synes, at man er klogere end alle andre. Jeg er simpelthen nødt til at stoppe dig, Pernille. Det her er der bred konsensus omkring i klimaforskning. Du kalder det en holdning. Velkommen til podcasten Den Anden Stol, hvor mennesker fra hver sin verden mødes til en dialog. Podcasten er en del af Brobyggernes projekt Grøn Dialogkaffe, og her i kurvestolen hos os i Brobyggerne på Købmagergade i København sidder klimaaktivisten Nicoline Borgermann fra klimaprojektet Nødbremsen og Pernille Rosenkrantz-Theil, som har faktisk en ret lang CV. Jeg vil nøjes med socialdemokratisk kandidat til overborgmesterposten i København. Og så har jeg faktisk bedt jer om at præsentere hinanden, og der er en regel, man må kun bruge positive ord. Så Nicoline, vil du starte? Hvem sidder du overfor? Jamen, jeg sidder jo overfor Pernille. Og Pernille er fra Sydvestjylland, så heller ikke fra København, ligesom jeg heller ikke er det. Hun er lige 12 år ældre end jeg, har lige haft fødselsdag. Tillykke. Tak. Og har siden hun var ung været drevet af sådan, hvad kan man sige, drevet af at ville have social retfærdighed og fred og lige vilkår for alle og sådan noget. Og hun har jo et langt CV, som du siger. Nogle sådan nedslagspunkter er dengang, det var det år, jeg startede i folkeskole, hvor du smed høns ned i Folketingssalen. Yep. I protest med, at de studerende på mange måder blev behandlet som burhøns, eller blev det, og det må man bare sige, det er de blevet. Jeg arbejder på Københavns Universitet og kan genkende det. Det kan jeg ikke huske, der var jeg for lille, men jeg kan huske den. Det var faktisk også skoleeleverne, og ikke de studerende. Nej, det er det og samme. Og gymnasieeleverne. De skulle alle sammen på høns i dag. Men det kommer vi tilbage til. Ja, men noget jeg kan huske, det var i 2003, da Anders Fogh fik hældt rød maling ud over sig. Det husker jeg meget tydeligt. Og det var jo protest mod Danmarks deltagelse i Irakkrigen, som jeg tror, vi alle sammen i dag kan skrive under på, var en pissehamrende dårlig idé. Og den bakkede du faktisk op om dengang. Mega sejt. Og du var bare mega magtkritisk, og du var ikke bange for at sige din mening, og var vildt skeptisk over for de politikere, der altid kom med de der politikersvar, som de ikke engang selv havde skrevet, og ikke ville gå uden for manus, og var vildt uærlige, og havde glemt deres værdier. Der er sket meget siden da. Du skiftede fra Enhedslisten over til Socialdemokratiet, som dengang var et rødt parti. Og du har været klima- og energiordfører, så forhåbentlig forstår du konsekvenserne og alvoren af det klimakollaps, vi står i. Det var lige op til Paris-aftalen, hvor det virkelig var, og efter COP15, hvor det virkelig var sådan et tema. På et tidspunkt går det jo op for selv vores børn, hvor helt vildt alvorligt en situation, vi står i, og det var der, du blev børnenes minister. Det var i 2019, da børnene strækkede fra skolen, fordi at de gerne ville have en fremtid. Nu skriver vi 2025. Det er blevet endnu værre siden dengang. Du gik fra at være fredsvagt i Palæstina, og nu har du købt sommerhus med statsminister Mette Frederiksen, Mette Magtfuldkommen, Lev med det, sms med det, slette med det, mor med det. Det var der alle de der positive gloser kom ind. Ja, det var det, jeg tænkte, der kom alle. Det var en præsentation. Så det er en fascinerende rejse fra den gang til nu, og nu vil du gerne være overborgmester i København. Og det, jeg glæder mig til at have en snak med dig. Og Pernille, hvem sidder du overfor? Skal jeg så også både bruge negative og positive gloser? Ja, altså, eller, øvelsen er faktisk, om I kan holde jer til positive ord, for det her er jo en helt anden måde at have en samtale på. Jeg tror sådan set godt, jeg kan. Ja, jeg synes bare ikke helt, det var gengældt, men det kommer vel forhåbentlig derud af. Jamen altså, jeg har jo skulle læse op på det, bliver jeg lige nødt til at sige, fordi at jeg ikke på forhånd ved hvem Nicoline er. Så ja, derfor så læser jeg lige op af noget, jeg har forberedt. Og som jeg har kunnet læse mig frem til, så er Nicoline meget engageret og passioneret i øvrigt i noget, som jeg også går mægtig meget op i, nemlig klimaet og den klimakrise, vi står i. Og så er Nicoline en solid akademisk baggrund og har forsket i medicin med fokus på kræftbehandling. Og det synes jeg også vidner om sådan dedikation og ønske om at forandre på ting. Både på klimaområdet, men jo så også i forhold til en af sådan de største trusler, de fleste mennesker lever med i deres liv på sygdomsfronten.
Og så har hun jo valgt, ud over den akademiske karriere, netop at engagere sig i klimaaktivisme, og fremstår jo som en, der har både holdninger og mod til at handle på et tidspunkt, hvor der er bestemt af brug for forandring. Og det, der også er diskussionen her i dag, det er, om det er den rigtige måde at gøre det på. Men jeg synes jo, man skal have point for at turde stille spørgsmål ved status quo og kæmpe for det, man tror på. Og det andet, synes jeg så, må være en løbende diskussion, vi har som samfund. Men i hvert fald jo helt vildt vigtigt, at man engagerer sig og tager stilling til og handler i forhold til de ting, der foregår på vores klode. Så det er Nicoline. Men tak for præsentationen. Og i løbet af næste halve times tid skal I prøve at sætte jer i hinandens stol, i hvert fald forsøge at se, om I kan det. Og det er jo hele øvelsen, og det er et greb, vi bruger i Brobyggerne, også når vi underviser på skolerne. Jeg vil bare sige til jer, børnene plejer at være sindssygt gode til det. Nu er spørgsmålet, om de voksne kan faktisk leve op til det samme niveau. Og vi holder jo ikke med nogen her i Brobyggerne, vi holder med dialogen, og det er derfor, vi har sat 2 så vidt forskellige mennesker sammen. Og temaet i det her afsnit er, som lytterne måske har gættet, det er klimaaktivisme, og velkommen til jer begge 2. Pernille, du er som sagt 47 år gammel, og en del af din historie er, at du har udført rigtig meget aktivisme. Og jeg er altså 48. Er du 48? Er vi lige gamle? Jeg skulle simpelthen lige sidde og tælle efter. Er det rigtigt? Lige gammel? Okay. Ja. Og vil du fortælle, hvad der skete i Folketinget den dag i 1994? Altså, da vi lukkede høns ud derinde? Jamen altså, vi havde siddet, jeg sad i Danske Gymnasieelevers Sammenslutningsbestyrelse dengang, og så havde vi beregnet, fordi der var sygt meget diskussion om burhøns. Der midt-90'erne, der var det sådan et af de kæmpe store temaer, dyrevelfærd og sådan noget der. Og så havde vi siddet en eller anden aften og regnet på, at faktisk så havde en gymnasieelev mindre plads i sit klasselokale, end en burhøn havde i sit bur. Og så tappede vi ligesom ind i den debat, fordi der så var blevet foreslået besparelser på uddannelser. Faktisk egentlig primært for Københavns Kommune, så jeg er egentlig lidt usikker på her i bagklodskabens klare lys, hvorfor det skulle gå ud over Christiansborg, men det gjorde det så. Og så havde den ene af de 3, som vi havde arrangeret alle mulige happenings omkring de her nedskæringer ind på Rådhuspladsen, alt muligt, bla bla. Og så kom vi så på, at en af måderne at skabe opmærksomhed på det var at koble det op på den der burhøn-debat. Og der kom de der høns ind i billedet. Og det, der så skete, det var, at vi tog ind på Christiansborg, og så lukkede vi høns ud under åbningsdebatten i Folketinget. Vil du gøre det i dag? Nej, det vil jeg godt nok ikke. Og man ville heller ikke kunne gøre det i dag. Altså simpelthen fordi sikkerheden er en helt anden omkring Christiansborg, end det var dengang. Altså Christiansborg var et helt pivåbent hus. Altså jævnfør vi sådan set bare gik ind med en sportstaske med høns i, og lukkede dem ud. Altså så det ville man jo simpelthen ikke kunne i dag. Der er sikkerheden helt anden. Og det er folks utryghedsniveau jo desværre også. Altså, så der er, på den måde er der jo også nogle ting, som har forandret sig hen over mange årtier. Jeg tror, mange vil sige, at allerede i 90'erne var det værre med utryghed, lukkethed i forhold til, hvad det var i 70'erne, eller hvad ved jeg. Så der har jo været sådan en ongoing. Men det er vel ikke kun sikkerheden, der gør, du ikke vil gøre det? Nej, altså jeg har ikke lyst til at skabe utryghed simpelthen. Ja. Altså, så man kan sige, at de ting hænger jo sammen. Altså, hvor dengang er det mit indtryk, at ingen blev bange, fordi vi lukkede høns ud. Altså, hvor i dag, der tror jeg, der ville opstå sådan en bekymring for, om det var mere alvorligt, eller altså, hvad det er, der egentlig foregår. Altså, der levede vi alt andet lige lidt mere... der levede vi i en tid, hvor man ikke nødvendigvis blev bange, fordi at der skete sådan noget der, fordi man ikke var bekymret for, om det var et terrorangreb, eller altså, hvad er det, der... Altså, så på den måde var det faktisk mit indtryk, og jeg har snakket, det er en af betjentene i Folketinget, nu har jeg jo kendt dem, der har anholdt mig også i rigtig mange år efterhånden, fordi at jeg også er kommet på Christiansborg siden. Og ham har jo spurgt efter også, ikke? Altså, hvordan føltes det egentlig? Han var meget ung betjent dengang, han havde kun været på Christiansborg et års tid, eller sådan noget, ikke? Altså, hvordan det egentlig føltes for ham. Altså, om han nåede sådan at blive mere bekymret end som så. Altså, og der er der jo simpelthen bare, altså, der vil man i dag faktisk blive rigtig bange for, om der var våben, eller altså, hvad er det, vi taler om, ikke? Altså, så på den måde, nej, det ville jeg ikke. Det ville jeg synes var en dårlig idé, ikke? Og jeg kan huske, at jeg også dengang tænkte, altså, det er jo meget godt, der ikke er nogen, der gør det hver dag, fordi så kan Folketinget simpelthen ikke fungere, og det var jo sådan set ikke hensigt. Og Nicoline, du er jo forsker i biokemi, men du er jo gået den anden vej, og du er blevet aktivist, og
Og du har jo også, som Pernille også sagde, stiftet klimakampagnen Nødbremsen, hvor I så begår civil ulydighed i klimaets navn. I har afbrudt konferencer, stoppet en opera, blokeret en motorvej, og den 1. december, der kastede 2 deltagere fra Nødbremsen maling på et maleri på Statens Museum for Kunst. Det var noget, der virkelig skabte enormt meget debat i medierne, men også enormt meget vrede. Og du var ikke selv med, skal det lige siges. Men kunne det godt have været dig, der kastede maling der? Det kunne godt have været mig, ja. Og hvordan ville du selv have følt det, hvis det var dit maleri, der blev kastet maling på? Nu var det jo et maleri, der var beskyttet bag glas. Det her maleri var jo ekstremt godt beskyttet, noget man desværre ikke kan sige om for eksempel vores børns fremtid. Så jeg ville skulle være rimelig cool med, hvis jeg havde lavet et maleri, som var bag glas, og nogen kastede orange majsstivelse på glasset. Ja, men hvorfor gør I det? Jamen overordnet så handler det jo om at bringe en meget ubehagelig samtale til bordet, som desværre ikke er en samtale, vi har kollektivt i det offentlige rum i øjeblikket, som ikke handler om klimaforandring og ikke handler om klimakrise, men som vitterligt handler om, at vi står i et klimakollaps, som allerede nu koster ekstremt mange menneskeliv, og som vitterligt kommer til at koste vores børn deres adgang til mad og rent drikkevand. Og det er så trist og så sorgfuldt, og det er en vildt ubehagelig samtale at have, og den bliver druknet i greenwashing og i grønne aftaler, som i virkeligheden er mega sorte, og det er simpelthen en samtale, vi er nødt til at have. Så vi laver nogle meget upopulære protester, fordi den samtale skal simpelthen bringes til bordet. Ja, hvad har du egentlig været med i? Altså, hvilke protester har du deltaget i? Fordi før den her podcast, så tænkte jeg på, om jeg skulle gå i praktik hos jer, men så skulle jeg ligesom skrive under på et dokument, hvor der stod, at jeg skulle lade mig anholde, og der kunne være, så tænkte jeg, det lyder lige voldsomt nok. Men hvad har du deltaget i? Det handlede egentlig ikke om, at du skulle skrive under på noget, men at hvis du skal være i praktik, så skal det selvfølgelig være på samme vilkår som alle de andre, der protesterer i Nødbremsen. Og det vil sige, at man deltager i en træning, hvor man bliver klædt på til, hvordan deeskalerer vi en situation, hvordan passer vi på hinanden, hvordan skaber vi netop ikke utrygge situationer, hvordan forholder vi os til politiet, hvad har du af rettigheder, hvad er de juridiske konsekvenser, hvad er der af psykologhjælp og advokathjælp, som vi heldigvis har. Der er en masse, der gerne vil hjælpe os. Så det handlede egentlig bare om, at du skulle selvfølgelig gennemgå den træning, som alle vi andre også gennemgår, før vi deltager i en protest. Og der vil være en risiko for, at jeg vil blive anholdt. Ja, fordi hvis man er i praktik i en protest, så laver man jo civil ulydighed, og det er jo som udgangspunkt noget, hvor man bryder loven. Og hvad har du lavet af civil ulydighed? Altså sådan typer af protester. Ja, som du har lyst til at dele med os? Jamen altså, jeg laver jo kun protester, som jeg står ved. Så på den måde er der ikke noget, jeg holder hemmeligt. Men der er selvfølgelig noget, som... altså, der er forskel på at sige, hvad man har gjort, og så sige, at man er skyldig i noget. Og der skal man være varsom, selvfølgelig. Så jeg har for eksempel kastet noget, der minder om sort majsstivelse på Danske Bank. Fordi det er en af de banker, faktisk den mest klimasmødrende bank i Danmark, den har jo et lige så stort klimaaftryk som hele Danmark. Den investerer eller sender stadig penge efter virksomheder, som udvider deres produktion af olie og gas. Det er en af de ting, jeg har gjort, som måske man kan sige minder om det på SMK. Ellers så har jeg standset trafikken mange gange. Hvad har jeg ellers lavet? Så har jeg siddet et sted, jeg ikke skulle sidde. Men hvorfor går I efter for eksempel Statens Museum for Kunst, i stedet for at gå efter de virksomheder, der forurener? Fordi sådan en som mig, som generelt synes, det er vigtigt, at der sker en grøn omstilling. I taber også lidt mig, og jeg tænker, jeg forstår det ikke, og jeg forstår ikke, hvorfor I gør det der. Altså, det er ikke, fordi det ikke er vigtigt at pege på de store udledere. Det er også bare enormt vigtigt, at vi ikke lader regeringen smutte, mens vi alle sammen har travlt med at have på Danske Bank. Vi har jo en regering, som vitterligt laver sorte aftaler og kalder dem grønne, som insisterer på, at det er et grønt foregangsland, selvom at de gang på gang viser, at de ikke er villige til at gøre det, der skal til for at bremse de ødelæggelser, som de selv sætter i søen. Og det er vi simpelthen også nødt til at tale om. Og der dur det ikke, man står for en Danske Bank og siger, hey regeringen, der er vi nødt til at lave noget andet. Det er enormt svært at bryde igennem den der offentlige samtale, som er så mudret af greenwashing og af sådan nogle regneøvelser om procenter og lavbundsjorder, og så må man tage nogle metoder i brug, som ikke kan ignoreres. Og at det lige var SMK, det kunne også have været et andet sted. Men på hvilken måde oplever du egentlig, at de ikke kan ignoreres? Altså, fordi jeg oplever egentlig mest af alt, at de overhovedet ikke virker. Men det er sjovt, altså den der pointe omkring, at det kan da sagtens ignoreres, for det sådan, den samtale, der kom i kølvandet på SMK, beviser jo det modsatte.
Jamen, hvad mener du, der er kommet ud af det sådan helt konkret? Jamen, helt konkret, så har vi jo haft mulighed for at tale med en masse, både medier og almindelige mennesker, om hvor vildt det egentlig er, at vi kan blive så vrede over maling, som ikke engang er maling, på et beskyttet maleri, men at vi bliver lige så vrede... Jeg kunne ikke engang huske, at det der maleri var et eller andet... Undskyld. At vi kan blive så vrede ved tanken om et ødelagt maleri, men vi bliver ikke lige så vrede, eller endnu mere vrede over for eksempel alt det kunst- og kulturarv, der bliver smadret af klimakatastrofer, altså på månedlig basis. Al den kunst- og kulturarv, der går tabt, når København en dag ligger under vand. Og så, hvis vi ser bort fra kunst- og kulturarv, hvorfor bliver vi så vrede over tanken om et maleri, der er ødelagt, men ikke lige så vrede over, at vores børn vitterligt kommer til at opleve krig og konflikt, fordi de kommer til at mangle mad og rent drikkevand. Når jeg spørger, så er det fordi, at... Og den samtale har vi haft mulighed for at have på sådan et meget stor skala, og det er en kæmpe vigtig samtale at have. Men det er ikke min oplevelse. Altså, jeg kan slet ikke huske det. Jeg kan godt huske, at der var nogen, der forsøgte at ødelægge maleri. Jeg har ingen erindring om, at det havde noget som helst med noget med klima at gøre. Altså, så bare for at sige, min oplevelse er ikke, at der er kommet en eller anden grøn omstilling, eller bare en debat om grøn omstilling ud af det, men snarere en eller anden diskussion om kunstværker og deres værdier, må man ødelægge dem. Altså, så det, jeg egentlig bare prøver at anføre, det er, altså for eksempel så gymnasieeleverne, mens jeg var undervisningsminister, de protesterede, nedlagde undervisningen, koblede sig sammen med øst og vest og hvad ved jeg, og ville gerne have lavet alle mulige happenings, alt muligt sjov ballade, fordi de gerne ville have bedre seksualundervisning i gymnasieskolen, eller i det hele taget seksualundervisning, det knytter sig kun til biologifaget, so far. Og endte jo faktisk med at få det. Altså, så det vil sige, det var en af de ting, jeg gennemførte, mens jeg var minister, på baggrund af deres alt det, de havde fået lavet på det. Fordi det gav mening. Fordi du siger det også med sådan lidt smil. Jamen, det er jo fordi, jeg synes faktisk, at det, som jeg kan konstatere, det er bare, at selve det, at man går hen over lovens grænser, fjerner fokus fra det, der er det egentlige. Hvor at jeg synes jo, at det gymnasieeleverne gjorde, i forbindelse med det med seksualundervisning, og de protester, de lavede, hvor de holder sig inden for lovens grænser, og det der ligesom er den fælles vedtagende et eller andet, betød, at det vi diskuterede, det var indholdet. Og det betød, at folk, uanset hvem de var, kunne deltage i debatten, fordi at spillereglerne var inden for lovens rammer. Ikke? Så Pernille, er dit budskab så også, ja, aktivisme er godt, men om aktivismen er med til at flytte fokus fra selve sagen? Er det det, altså ja. Fordi kulturministeren jeg synes, aktivisme i den form, som de gymnasieelever lavede i forbindelse med seksualundervisning, var vildt fedt. Altså super fedt, at de engagerer sig. Super fedt, at de tager stilling. Super fedt, at de råber højt. Finder på alle mulige veje til at få råbt politikerne op. Men jo lige så fedt, at de gør det på en måde, hvor, hvad kan man sige, alle kan være med, fordi spillebanen er en, der også er fælles vedtagen, fordi det er inden for lovens rammer, ikke? Så synes jeg, så kommer man til at debattere det handler om. Så min oplevelse er, at der er flere, der både lytter, men også, at der er flere, der kan deltage, fordi at spillereglerne bliver nogle fælles. Men har Pernille ikke fat i en pointe? Fordi jeres kampagner, hvem retter de sig mod? Jamen, det er jo en sjov misforståelse, du også repræsenterer der, som er, at vi prøver ikke at råbe politikerne op. Vi prøver at råbe dem op ude i civilsamfundet, som godt forstår... Lytter du? Okay. Vi prøver at råbe dem op ude i civilsamfundet, som godt forstår alvoren af den situation, vi står i, og som godt forstår, at vi kan ikke blive ved med at bruge de samme metoder, de samme aktivistiske metoder, som vi har brugt i 40 år, og som ikke har været nok. Så nej, vi prøver ikke at komme i dialog med politikerne, så havde vi gjort noget andet. Men og det er der så mange, der har forsøgt i så mange år. Men Nicoline, hvem prøver I at komme i dialog med? Jamen, vi prøver jo sådan set at mobilisere den del af civilsamfundet, som forstår alvoren af det, vi står i, som forstår, at regeringen med åbne øjne skal der klimakollapses, og som er villige til at være med til at bremse regeringen. Men må jeg udfordre dig så ja, på den? Meget fordi den brede danske befolkning synes jo, det er bekymrende med klimaforandringerne. Mm-hmm. Og den brede danske befolkning vil også gerne have, at der skal gøres noget. Men selv sådan en som, altså jeg vil nok betegne mig som den gennemsnitlige, ikke? Men skal det ikke være meget mere tydeligt, det I laver, at der er en kobling i forhold til klimaet? Altså hvis man kaster maling på en maleri, opstår der ikke mere irritation, end der opstår en dialog? Er det irritationen, I dyrker? Tit opstår dialogen netop på grund af irritationen. Det er jo ikke sådan, at vi bliver overrasket over, at folk bliver vrede. Og ja, der er nogen, vi skubber fra os. Vi gør det jo med åbne øjne, det her. Og sådan har det altid været med civil modstand.
Og det er virkelig bekymrende, hvor mange politikere, der sidder og har den der fortælling omkring, hvor dårligt det er for demokratiet og for samtalen, hvor unødvendigt civil modstand er, hvorfor bliver vi ikke inden for lovens rammer, hvorfor har vi overhovedet de rettigheder og privilegier, vi har i dag? Det har vi, fordi der er nogen, der har brudt loven tidligere. Altså, vi har så meget at takke de mennesker for, som tidligere har brudt loven, fordi der var noget, der var vigtigt. Altså, kvinderne fik ikke stemmeret, fordi de spurgte pænt. De sorte fik ikke de samme rettigheder på papiret, fordi de spurgte pænt. Vi fik ikke grundloven, vi kom ikke af med enevælden, fordi vi spurgte pænt. Historien er smækfyldt af eksempler for folk, der har brudt loven, fordi der ikke blev lyttet. Fordi det ikke var nok bare at sige, det her dur ikke. Pernille, og der står vi igen. Men Pernille, den her afmagt og den der ekstreme frustration, er jo ikke kun Nicoline, der har den. Den er jo sådan enormt udbredt, især hos unge, som føler, at de råber op, de gør det på en pæn måde, de gør det på en sød måde, de gør det på en ordentlig måde, men det, der skal ske, kommer ikke til at ske. Jamen, altså for mig er skillelinjen på det her med, er det lovligt eller er det ulovligt? Jeg synes, det er vildt fedt, at folk råber op. Jeg synes, det er super fedt, når de unge tager initiativ til at lave demonstrationer. Altså, det synes jeg er en rigtig god idé. Jeg synes jo, det handler om, det er at få skabt en grøn omstilling. Altså, så jeg synes jo, der er et eller andet det der med, jamen altså mobilisere civilsamfundet til hvad? Altså fordi det, der vel er hensigten, det er, at vi skal nedbringe mængden af CO2. Det er jo sådan set det, der er hele ideen. Og de store strukturelle værktøjer, der er til det, ja, det kræver politiske beslutninger. Altså, så der er også et eller andet mærkeligt i, eller medmindre man slet ikke tror på demokratiet. Og det gør jeg. Jeg tror på, at det er en langsom, og derfor kan jeg jo også indimellem få totalt grå hår i hovedet af, hvor lang tid processer kan tage. Men demokratiet er nogle gange den styreform, der er bedst, og jeg synes jo, hvis man ser på andre lande, hvor der ikke er demokrati, så er det ikke noget, jeg synes er specielt misundelsesværdigt. Og en del af demokratiets spilleregler er jo, at man kan protestere, og man kan mobilisere og alt det her, men inden for lovens rammer. Men jeg har bestemt ingenting imod protester. Men det her i forhold til, når vi sætter to så vidt forskellige mennesker sammen, vi dyrker jo ikke konsensus, så I behøver ikke at være enige. Men noget af øvelsen handler også om at prøve at sætte sig i en andens situation, og se, hvordan er det, verden ser ud fra en andens ståsted. Men kan du forstå, hvorfor nødbremsen gør det, de gør? Ja, altså jeg har jo selv været med til at stoppe trafikken i København. Altså, så jeg har jo selv været der for 25 år siden. Og jeg synes bare, det der er helt tydeligt for mig, det er, at altså, det virker i forhold til at komme i en tv-avis, men det virker ikke i forhold til at flytte på det, man egentlig gerne vil flytte på, hvad enten det er nedskæringer på uddannelse, eller det er grøn omstilling, eller. Altså, jeg mener simpelthen, det er dybt ineffektivt. Og jo blandt andet fordi, at de fleste mennesker er ikke indstillet på at lade sig mobilisere til noget, der går op imod lovgivning, og heldigvis for det ville underminere vores demokrati. Så på den måde, jeg synes, man går ind og piller ved, og det havde jeg for lidt blik for som ung, det der med, at hvis man piller ved noget af det, jeg opfatter som grundmekanismerne i demokratiet, altså dels er det ikke nødvendigt og ineffektivt, og dels så piller man ved nogle mekanismer, som jeg, efter jeg er blevet ældre nok, er begyndt at sætte mere pris på. Ikke? Altså fordi jeg kan simpelthen ikke se, hvad det er, der skal erstatte demokrati. Og så er det klart, at jeg tror, vi alle sammen helst ville have det sådan, at det, der er vores egen specifikke holdning, vil vi gerne havde 90 mandater. Det er jo det, hele den politiske kamp handler om. Og derfor, at hvis man har et ønske om, at nogle ting skal foregå i et bestemt tempo, eller skal være på en bestemt måde, så ville det være vildt dejligt, hvis et flertal i befolkningen var enige, og vi derfor kunne gøre det. Men må jeg prøve at stille det samme spørgsmål til dig, Nicoline? Kan du se eller høre, hvor I måske kan være enige, dig og Pernille? Fordi det, hun siger, er jo også det lange, seje træk. Altså, nu har jeg været med til at forhandle. Tit lyder det som om, det med at forhandle, det er sådan en nem ting. Altså, det er smertefuldt. Der er rigtig stor sandsynlighed for, når du har landet en aftale, du går ud, og alle synes, du har givet efter, og du kan godt være, at du har rykket komma, der er ikke nogen, der anerkender det. Så hvad synes du, som politiker, skal man være bedre til at imødekomme i forhold til de unges frustration? Altså, hvis du skulle prøve sådan give nogle idéer til Pernille, som skal være overborgmesterkandidat. Der er så mange ting, jeg gerne vil svare på, og det gør mig vitterligt så ked af det at høre de ting, ikke bare fra en politiker, men rent der faktisk har haft et virkelig godt etisk kompas engang.
Og jeg, helt ærligt, siger du, Pernille, det handler ikke har egentlig bare et etisk kompas? Jeg siger, at det ligger godt begravet bag en masse politisk erfaring, nu kan vi kalde det. Synes du, det bidrager til en dialog, når du gør det der? Jeg tror, jeg har brug for lige at udtrykke mine følelser, for ellers begynder jeg at græde. For det er virkelig, jeg var pisseked af det faktisk. Ja. Fordi det handler ikke om, at jeg har en holdning. Det handler om, hvad der er konsensus omkring i klimaforskningen og i klimavidenskaben. Det handler ikke om, hvorvidt vi bryder loven eller ej. Det handler om, at vi gør noget, der er fredeligt eller ikke er fredeligt. Og jeg vil invitere til at forsøge at kigge med andre øjne på det, fordi det, der bliver gjort i forhold til klima, er så voldeligt. Det er så voldsomt. Der er så mange mennesker, der dør og kommer til at dø. Det, jeg laver, er fredeligt. Det er en menneskeret at protestere på den måde, vi gør. Civil modstand er faktisk en menneskeret. Men og demokratiet er jeg også fan af, men det skal opgraderes. Demokratiet skal demokratiseres. Men jeg forstår der er nogle ikke stråmænd i det, du siger, som er sådan nogle typiske politikergreb, som er med til at affeje alt det, vi gør. Og hvorfor gør vi ikke bare det, der er blevet gjort de sidste 40 år? Ja, netop fordi det er blevet gjort de sidste 40 år. Og jeg håber sådan, at du som hvis du bliver overborgmester i København, vil være med til at stoppe nogle af de ødelæggelser, der er pågående lige nu. Fordi det egentlig handler det ikke om, at den grønne omstilling går for langsomt, men om, at ødelæggelserne går for hurtigt. Men alt det der ting er vi jo enige om. Det vi diskuterer her er jo ikke, hvorvidt at der er et problem med klimaforandringer. Det vi diskuterer, og i øvrigt så er jeres protester også foregået de sidste 40 år. Jeg selv deltaget i den for 25 år siden. Så dem er der heller ikke noget nyt i. Og dine argumenter er lige så gamle, som mine modargumenter er. Så bare for at sige, det der med sådan at kalde, at hinandens et eller andet, den her debat, den har jeg også siddet i for 25 år siden. Så jeg mener, det vi skal stille skarpt på, det er jo, altså også dengang var der nogen, der sagde, jeg har sikkert ovenikøbet selv sagt det, at demokratiet er godt, og det vil vi gerne have, men det skal opgraderes. Jeg mener, at det at gå uden for lovens rammer underminerer vores demokrati, og en mangel på respekt for, at andre mennesker også har ret til at have deres holdning og overbevisning, også selvom man er uenig i den. Og der oplever jeg, at det, der fandtes dengang, jeg var der, det kan være meget anderledes i dag. Men det, jeg oplevede, det var, at man var enormt tolerante og sagde, at vi sætter ordet tolerance helt vildt højt. Vi tolererer bare kun dem, der er man til os selv. Og det vil sige dem, der holdningsmæssigt mener det samme. Og det vil sige, hvis ikke de gør sådan, som vi gerne vil have, ja, så tillader vi os at gå uden for det, der er de fælles vedtagende rammer og regler, og bruge metoder, som ligger uden for det, fællesskabet har accepteret, som den måde, vi har dialog med hinanden på. Og den måde at sætte sig selv over demokratiet, mener jeg simpelthen betyder, at det svækker vores demokrati, og det mener jeg er enormt farligt, og gør det vanskeligere for os, også hvis vi skal forbedre den verden, vi lever i. Der er jo mange eksempler på udemokratiske praksiser i dit eget parti, i den regering, du nu ikke er minister i længere. Hvis vi tager nogle af de klimaudlæggende projekter, som er blevet vedtaget, så er de jo indgået på løgne. Lynetteholmen blev solgt som en klimaløsning. Infrastrukturaftalen for 2035 blev af Benny Engelbrecht fra dit eget parti solgt som den første klimaneutrale, CO2-neutrale infrastrukturplan nogensinde. Så blev den stemt igennem, og derfor står aftalen stadig. Der er så mange eksempler på politikere, der laver noget, der er så skadeligt for demokratiet og for klimaet. Men det er jo derfor, og klimaets ophedning er den allerstørste trussel mod både demokrati, vores sundhed, vores trivsel, vores overlevelse. Så det der med, at jeg bryder loven ved at sidde på en vej, og at det er farligt for vores demokrati, det er simpelthen ude af proportioner. Men jeg må ikke bare spørge, fordi altså, jeg synes jo, du er har fuld ret til at have den holdning, du har. Ligesom at det, som der er konsensus omkring i klimaforskningen. Eller hvad er det for en holdning? Ja, eller hvad for en holdning du nu... Lige nu er du kommet med en stribe udsagn, hvor min opfattelse er, at jeg synes, du har fuld ret til at have den opfattelse af verden, som du sætter frem. Og det har alle andre danskere også med den holdning og den argumentationsrække, de vil have. Og det er jo derfor, vi har valgt. Og det vil sige, hvis en stor del af danskerne var enige med dig i din udlægning af det, så ville de jo stemme på nogle andre, end dem, de har stemt på. Og det vil sige, at hvis det var sådan, at der var konsensus omkring, at de planer, der ikke blev lagt frem, ikke var grønne nok i forhold til, hvad folk gerne vil have, eller, ja, så ville folk jo stemme på nogle andre partier. Og derfor bare for at sige, at det jeg opfatter, man gør, hvis man sætter sig selv over loven, det er jo, at man siger, at selvom at danskerne har fuld ret til at gå ind og stemme på præcis det parti, de gerne vil, og det gør de jo så også, så er man en lille gruppe, der mener, at alle danskerne tager fejl,
og at de er klogere end alle danskerne. Og derfor, selvom at alle danskerne har peget på en bestemt gruppe af politikere, så mener man, at man har ret til at bryde loven for at få sat sin holdning igen. Men må jeg udfordre dig? Fordi lige nu snakker alle og der er jo to faktisk utrolig enige i, at der er et problem. Jeg synes, der er et kæmpe problem. Der er et kæmpe problem. Yes. Og det taler alle om. Ja. Men selve løsningerne går i sneglefart. Så og du kender jo også Nicolines frustration, fordi du har selv været der. Så hvad skal man gøre? Hvad skal man ellers gøre, hvis man råber op, det ikke hjælper? Jamen, jeg opfatter jo, at det, der sker, jo i virkeligheden er, når man sætter sig over loven på den måde, så siger man, jeg er den eneste, der har sandheden. Alle andre tager fejl, og jeg har ret til at trumfe mit igennem. Men det, der jo sker samfundsmæssigt, hvis der ikke er en eller anden balance i tingene, det er jo for eksempel det, vi ser i USA nu. Altså, så skøjter tingene lige pludselig ekstremt til højre, og det har jo i hvert fald ikke gavnet den grønne omstilling overhovedet. Og det vil sige, jeg synes, det er ekstremt vigtigt, altså, og lægger vildt meget vægt på, at man for eksempel med den grønne trepart har sørget for at få parterne med ind omkring bordet. Altså man både har Landbrug og Fødevare og har Danmarks Naturfredningsforening med. Fordi jeg tror på, at hvis vi skal bevæge det, altså fundamentet for at kunne bevæge sig så hurtigt, vi overhovedet kan komme afsted med i den grønne omstilling, det er, at vi ikke får sådan nogle, så rusher det lige pludselig til den ene side, og så rusher det til den anden side, men at vi får skabt en motorvej, hvor vi kan bevæge os derud af, og i øvrigt får vist andre lande, at det kan lade sig gøre. Helst ikke flere motorvej, vel? Men nej, men forstå mig ret, det er jo et spørgsmål om, at hvis, altså, jeg tror jo fundamentalt set på demokratiet, og det vil sige, ja, det sætter jo en grænse for, hvor hurtigt tingene kan gå, fordi hvis man ikke nøjes med at basere sine aftaler på Danmarks Naturfredningsforening, men insisterer på også at have landmændene med, ja, så vil der være en del af dem, der har en opfattelse af, at tempoet skal være væsentligt langsommere, end min opfattelse er, for eksempel, og en Danmarks Naturfredningsforening mener. Til gengæld så det at have dem med, betyder jo, at de sidder med nogle praktiske redskaber, altså for eksempel et kendskab til, hvordan jorden, altså hvor er det, man mest effektivt kan tage jord ud, sådan så at man udleder mindre CO2. Så for mig at se, der er der jo et eller andet i, at hvis det, der er målet, det er at få nedbragt CO2 hurtigt, så er det en rigtig god idé, at parterne er med ved bordet. Så nytter det jo ikke noget, at der er nogen, der sætter sig over loven og siger, at vi er meget klogere end jer, så nu maser vi jer bare og tvinger vores ting igennem, eller hvad man nu tvinger en debat igennem. Men der er også et magtforhold her, ikke? Fordi det er jo ikke, at man demonstrerer, eller man gør de ting, man gør, at man tvinger til igennem. Jeg har ikke noget problem med, at der er nogen, der demonstrerer. Det synes jeg, at det er jo lovligt, og alt er godt. Det, jeg har et problem med, det er jo det tankesæt, der ligger bag, og det kan jeg forandre sig, men det gjorde det dengang, jeg selv var en del af det der. Det tankesæt, der ligger bag, at man selv synes, at man er klogere end alle andre. Og jeg er simpelthen nødt til at stoppe dig, Pernille. Det her er der bred konsensus omkring i klimaforskning. Du kalder det en holdning. Det er simpelthen så syret. Så derfor vil jeg også gerne have lov til at tale ud. Du sidder og siger, at klimaforskning er en holdning. Så når jeg afbryder dig, så er det ikke i orden, men når du afbryder mig, så er det i orden. Den går altså heller ikke. Ved du hvad, du er simpelthen så fjern fra virkeligheden, Pernille. Wow, jeg vil ønske, at vi kunne have en ordentlig samtale, hvor du ikke sidder og smækker alt muligt løgn ud. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvorfor det er i orden, at du afbryder mig, når det ikke er i orden, jeg afbryder dig. Det synes jeg er en mærkelig måde at kommunikere. Nu stopper jeg begge to. Yes. Fordi her, tiden er ved at løbe fra os. Og der er enormt meget enighed på, at der er et problem. Der er enormt meget uenighed på, hvordan man løser det problem. Om det er den politiske vej, man går, det tager den tid, det tager, eller om man siger, at politikerne gør ikke noget, vi er nødt til at handle, fordi mange af de forandringer, der er skabt i det her land, er jo også skabt af, nogen har ligesom gået forrest. Så her bare til sidst... handle ulovligt, ikke? Fordi det er jo ikke bare at handle. Der er jo masser af mennesker, der handler. Jo, men der var også mange læger, der for eksempel handlede ulovligt, ved at de lavede abort, selvom de ikke måtte. Så der er jo i den danske demokratiske historie... Det er bare for at præcisere sprogligt, fordi der er jo masser, der handler. Ja, men nogle gange så har nogle af de her ulovlige handlinger jo også resulteret i, rent historisk kan man også vise, har resulteret mere ligestilling, mere demokrati, mere inddragelse. Men hvis her til sidst, hvis I skulle prøve at gøre bare et sidste forsøg, på at skifte stol. Om I kunne prøve at sætte bare et par ord på, hvorfor I tror, den anden tænker, som den anden tænker. Jamen altså, jeg har jo selv været der for 25 år siden, og jeg kan jo sagtens forstå den del, der handler om at synes, at ting går for langsomt. Altså det synes jeg jo også selv. Jeg vil gerne have en mægtig meget hurtigere grøn omstilling, end den vi ser globalt nu. Jeg sidder og græder, når jeg læser de store klimarapporter. Altså, jeg synes, det er helt forfærdeligt, at det er den klode, vi er ved at overlade til vores børn. Så den del af det forstår jeg jo fuldstændigt. Jeg tror simpelthen bare ikke på metoderne.
Og det vil sige, jeg tror ikke på det der med at sætte sig selv over demokratiet. Det gjorde jeg, da jeg var ung. Jeg tror ikke på det. Jeg tror, at demokratiet er den bedste styreform, vi har, og mest effektiv til at løse problemer, med al den ineffektivitet, der desværre også er indbygget i demokrati. Og så, Nicoline, vil du prøve at gøre et forsøg på, hvorfor tror du, at Pernille står der, som hun gør lige nu? Jamen, jeg har tænkt meget over det, og jeg synes, det er virkelig, virkelig hårdt og opslidende at kigge på uretfærdighed. Og det er virkelig hårdt og opslidende at kigge på, hvad det er for en planet, og hvad det er for et liv, vi giver videre. Og det er meget rarere at skubbe det væk, og få en eller anden, vi kan kalde det professionel distance til det, og forholde sig mere, lad os sige, du ved, man kan ikke redde hele verden, vi kan ikke gøre det hele, man må klippe en hæl og få en tog, eller hvad det hedder. Så jeg kan egentlig godt forstå behovet for at forholde sig sådan distanceret til det. Og jeg forestiller mig, at det er en af forklaringerne på, at mange politikere og Pernille har et ret andet forhold til det klimakollaps, vi står i, og nødvendigheden af civil modstand. For det er pissehårdt, og det gør ondt. Og det er ikke særlig rart at leve med det. Ja, og tusind tak for den her faktisk også svære samtale, fordi den er ikke nem, fordi fronterne er så hårdt trukket op. Og I står jo på hver sin ende af broen i forhold til metoderne, altså hvilken vej man skal gå. Og vi skal jo debattere videre det her, når vi mødes på tirsdag. Men tak for at gøre forsøget, fordi det er ikke nemt. Og jeg har virkelig stor respekt for, at I alligevel forsøger, selvom I står så langt fra hinanden på mange punkter. Tak. Tak for nu.